Det er nu blevet tid til, at du skal aflevere din iPad. Du skal aflevere din strømforsyning, dit Lightning-kabel, dit iPad-cover og så selvfølgelig din iPad. Du skal tage iPad'en ud af coveret. iPad'en sidder godt fast i coveret, så vær forsigtig, når du tager den ud. Hvis ikke du er helt tryg ved at gøre det, så lad IT-afdelingen gøre det den dag, du afleverer iPad'en. Til sidst skal du nulstille din iPad. Du nulstiller din iPad ved at gå ind i indstillinger. Herefter vælger du generelt, og så vælger du den, der hedder nulstil. Og herinde vælger du slet alt indhold og indstillinger. Hvis du er logget ind med dit Apple ID, skal du lige taste din Apple ID-kode, før du får lov til at nulstille iPad'en. Tryk på slet og bekræft igen ved at trykke på slet. Din iPad bliver nu nulstillet tilbage til fabriksindstillingerne. Og du er nu klar til at aflevere din iPad.